åbenbart virkelig mange fejl i Tinka, så vi har samlet dem alle på én liste med lidt hjælp fra jer. Så her kommer 10 fejl i Tinka. Men inden vi kommer i gang, så husk lige at abonnere på kanalen, inden den onde trold fra Tinka stjæler alle dine julegaver. Den allerførste fejl skal vi finde i afsnit 3 i Tinka og Sjælens Spejl, hvor Tinka besøger nissetegneren for at få svar på de hemmeligheder, de gamle skriftruller gemmer på. Og her møder hun altså stemmen bag Timon, nemlig Henrik Kofod, i rollen som nissetegneren. Hvad kommer I nu rendende igen? Det er jo kun 2 vintre siden sidst. Det er det dummeste, jeg nogensinde har hørt. Men når man som nissetegner sidder helt alene i sit kammer og tegner hele dagen lang, så kan man altså godt blive lidt forvirret, og det gør vores kære nissetegner altså også i Tinka og Sjælens Spejl. For her går der nemlig lidt kluder i kontinuiteten i nissetegnerens briller. I scenen er det nemlig ret tydeligt at se, at der er brugt optagelser fra 2 forskellige takes. For da nissetegneren skal undersøge Tinkas skriftruller, så tager han først det røde glas for at nærstudere rullerne. Men da vi klipper til det brede skud, så er glasset i hans hænder altså blot, og da vi så klipper tilbage til close-up igen, så er det sørme det røde glas. Vi kan se igen. Og det er altså en fejl. Tinka har fået adressen på sin tvillingesøster Flora og skal for første gang stå ansigt til ansigt med hende. Og det lyder jo umiddelbart som et rigtig rørende øjeblik, men i denne scene i afsnit 5 i Tinka og Sjælens Spejl har der dog snedet sig en lille fejl ind, som en af vores skarpe seere derude har fundet. Det er nemlig en kontinuitetsfejl. Og her skal I lægge rigtig godt mærke til Floras kollegedør, for under værelsesnummeret 218 hænger der et udklip fra et blad med en lille hvid seddel hen over det ene ansigt. Der er bare lige det, at når Tinka banker på Floras dør, så forsvinder sedlen, fordi den nok er faldet af. Men i næste skud, inden Flora åbner døren, så er sedlen altså på magisk vis tilbage på døren igen. Okay, hvad er det, der sker? Så klister lige kommentarfeltet til med hvide papirlapper, for det så vi altså godt. Når man laver en så vildt populær julekalender, som Tinka er blevet, så skal man altså passe på med, hvilke informationer man giver videre til seerne. For hvis man for eksempel giver en specifik adresse til et betydningsfuldt sted i julekalenderen, så kan man altså godt risikere, at det sted bliver overrumplet af nysgerrige Tinka-fans. Og derfor har Cosmo Film, som er produktionsselskabet bag Tinka-serien, lavet en helt bevidst fejl i afsnit 3 og afsnit 4 i Tinka og Sjælens Spejl. For da Tinka drager mod menneskenes verden for at finde sin ukendte søskende, har hun nemlig kun ét spor, én adresse på bagsiden af et gammelt billede. Platanvej 18. Står der. Der ligger en villavej nede bag stationen, der hedder Platanvej. Tak. Der er bare lige det, at den adresse slet ikke eksisterer. I hvert fald ikke i den by, som Tinka og Lasse finder den i. For den by er nemlig den lille landsby Midskov, som ligger på Fyn. Og det er altså en fejl. For selvom der findes mange platanveje i Danmark, altså både i Esbjerg, Silkeborg og Frederiksberg, så findes der altså ikke en platanvej i byen Midskov, som serien foregår i. Så prøv lige at være bedre til at bruge din GPS, Lasse. Platanvej. Lort. Det er det falske sted. Gennem de 3 julekalender om Tinka har I helt sikkert lagt mærke til, at der er en del kontinuitetsfejl med nogle af karakterernes tøj eller deres hår. Det ene skud er Tinkas hår hen over skulderen, og i skuddet lige efter er det væk. Det kan nemlig være svært at følge kontinuiteten til punkt og prikke, når man filmer en serie. En lille ting, som hvordan Tinkas hår falder, eller hvordan en taske er placeret på skulderen, er altså ikke noget, man tager særlig stor højde for, da det som regel ikke er noget, der har nogen som helst betydning for historien. Men som I nok har gættet, så er den næste fejl på denne liste altså så tydelig, at vi var nødt til at tage den med, for da Tinka besøger Inge i fængslet i afsnit 2 i Tinka og Sjælens Spejl, så må Inkis klap for øjet have drillet lidt under optagelserne. Under Tinkas samtale med Inki kan man nemlig se snoren til klappen sidde midt på øjenbrynet, over øjenbrynet og midt på panden. Og sådan skifter det altså lidt frem og tilbage flere gange i løbet af scenen, og det ser altså lidt sjovt ud. Vi bliver lige lidt ved halvtrollen Inki, for det viser sig åbenbart, at der er ret mange fejl, når det kommer til skurkens øjne. En af vores seere har nemlig også her fundet en ret stor fejl. Og det her, det er altså ret godt husket, for det er nemlig en fejl, der skal findes imellem 2 sæsoner af Tinka. Nemlig i Tinka og Kongespillet og Tinka og Sjælens Spejl. Og jeg ved ikke, om Cosmo Film har glemt, hvilken øjenfarve Inki har, eller om de ombestemte sig og hellere ville have en anden farve. For i afsnit 20 af Tinka og Kongespillet, hvor man ser Inkis øje under klappen, er hendes øje nemlig grønt. Men i sæsonen efter, altså i Tinka og Sjælens Spejl, er hendes øje lige pludselig orange. Og det er altså en ret stor fejl. Vi skal ind på embedsnissen Skiers kontor, for her bliver der nemlig rykket lidt rundt på nogle af rummets rekvisitter. For lige pludselig så opstår frugter ud af det blå. Ikke igen. Jo. I det allerførste afsnit af Tinka og Sjælens Spejl er onkel Filias nemlig til møde hos Skier. Og det er her, I skal holde et rigtig godt øje med den skål med frugter, som står på kommoden bag Skiers skrivebord. For det er her, der lige om lidt i samme scene dukker et par frugter op. For mens Filias forsøger at overtale Skier til at give ham mere magt i nissernes rige, så bliver skålen på mirakuløs vis lige pludselig fyldt op med et ekstra granatæble og en pomelo. Og de var der altså ikke før, så upsi dupsi.
Den næste fejl på denne liste skal vi finde på Floras værelse, og det er simpelthen fordi man her kan se Tinkas dobbelt. Skuespilleren bag Tinka hedder Josefine Højbjerg, og det er også hende, der spiller Tinkas tvillingesøster Flora. Men Josefine kan jo af gode grunde ikke være to steder på én gang, så når man filmer en scene med to Josefiner, så må man tænke kreativt for at snyde seeren til at tro, at der er to identiske tvillinger i samme rum. Man kan enten lave et skud hen over skulderen på en pige, der ligner Josefine, og give hende enten Tinka eller Floras tøj på. Eller man kan tage den samme scene to gange, hvor Josefine først står i den ene side af framet som Flora, og derefter står i den anden side af framet som Tinka. Og så sætter man de to scener sammen på midten, så det ligner, at de står ved siden af hinanden. Men her er det dog vigtigt, at de to aldrig rører ved hinanden, fordi hvis de gør det, så kan man altså ikke sætte de to scener sammen. Og derfor er der også et skud på Floras værelse, hvor man kan se Josefines dobbelt, Nana Pabst, give hende et kram. Det er ret godt skjult med den dunkle belysning, afstand fra kameraet til de to piger. Men hvis du kigger rigtig godt efter, så kan du altså godt se, at det er Nana Pabst, som sidder og giver Josefine et kram. Og det er altså en fejl. Nu skal vi til en fejl, som endnu en af vores skarpe seere har spottet derude. Eller skulle jeg sige hørt, for det er nemlig en fejl i manuskriptet. Og det er en fejl mellem to sæsoner af Tinka, nemlig Tinka og Kongespillet og Tinka og Sjælens Spejl. I Nissernes Rige er der nemlig tre typer nisser, som nisserne kan være. Der er husnisse, marknisse og staldnisse. Og i Tinka og Kongespillet afsnit 4 forklarer Lasse sin familie, at Tinka kan lave sne med magi, fordi hun er en marknisse. Kan nisserne egentlig lave sne med magi? Ja, hvis man er marknisse, så kan man godt, ligesom Tinka hun er. Men der er bare lige det, at når Tinka skal bevise over for Flora, at hun er en nisse ved at bruge magi i Tinka og Sjælens Spejl afsnit 5, så fortæller hun altså Flora, at hun er en husnisse og ikke en marknisse. Tror du er fremstød frem nu eller hvad? Er det ikke sådan noget, nisser kan? Jeg er bare husnisse. Kæmpe fejl i manus, så skriv lige godt husket til vores seere, som hørte den her fejl. Ja, hvis man er marknisse, så kan man godt, ligesom Tinka hun er. Jeg er bare husnisse. Okay, her kommer der en fejl, som ikke bare en eller to eller tre, men hele fire af jer har opdaget i Tinka og Sjælens Spejl. Og send den til os. Og det er faktisk en ret sjov en af slagsen. Det er nemlig et reb, der lige pludselig binder sig selv. For da Grol, Falke og Birke på flugt fra de onde trolde Gogul og Mogul, ender de i et væltet træ, der hænger ud over en kæmpe kløft. Hold fast! Og de kan ikke undslippe de her trolde, og derfor er deres eneste udvej at skyde en pil med et reb henover på den anden side af kløften, så de kan bruge snoren som en slags svævebane. Men det er her, vi skal finde vores næste fejl, for da Falke skyder pil med rebet over på den anden side af kløften, så rammer den direkte igennem et træ. Men i næste skud, når Falke er kommet over på den anden side, så har rebet lige pludselig bundet sig selv, og både pilen og hullet i træet fra skuddet er pist væk. Så upsie! På førstepladsen har vi gemt en fejl, der er så tydelig, at det simpelthen er pinligt. Og det er en fejl i den allerførste julekalender om Tinka, nemlig Tinkas juleeventyr. For da Tinka er med Lasse til svømning, så går der lidt rod i fortællingen. Lasse og hans klassekammerat skal nemlig dykke efter nogle ringe, og de skal gøre det på tid. Derfor giver Lasse sit ur til Tinka, så hun kan holde øje med tiden og kåre en dykkervinder. Der er bare lige det, at da Lasse hopper ned i vandet for at dykke efter ringene, så har han lige pludselig sit ur på igen, selvom han lige har givet det til Tinka i scenen før. Og når han så kommer op fra vandet igen, så er uret væk igen. Men en ting, der ikke er væk, det er selvfølgelig abonner-knappen, så giv den lidt glas, like den her video, og så have en rigtig glædelig jul alle sammen. Hej!